Velkommen til Club Awards 2016 her fra Ballerup Super Arena. De næste 20 minutter varmer vi op til det store show, hvor vi taler med stjernerne, de nominerede og alle dem, der skal optræde det store show. Velkommen til Club Awards 2016. Den røde løber. Jeg står her med Lina Pau fra Infernal. Velkommen til. Tak. Jo, tak skal du have. Skal I bare slappe af her i aften? Altså, det skal vi ikke helt. Men, så vi får ikke lov at skide i bukserne? Det tror jeg ikke, det kan du godt gøre. Det synes jeg, vi lukker den der. Okay. Og så tænker jeg... Det er også en anden kanal, tænker jeg. Nå ja, det er Finstedt. Er det 6'eren? Hey. Nej, det er 3'eren. Det er 2'eren. 2'eren, 3'eren, 2'eren. Jeg kan ikke spørge mig. Okay, stop. Vi skal overrække en pris, og vi er rigtig heldige, at vi har fået en pris, der ligger tidligt. Fordi så tænker jeg, at jeg skal lige have et par shots bagefter. Bare lige. Også det. Ikke? Ja. Og så kan bare skide i bukserne. Og så skal jeg lige flere end 2 shots. Er det noget med, at I er gået i studiet for at lave ny musik? Ja, det er vi egentlig. Vi har faktisk lavet ny musik længe, men meget af det har vi fundet ud af, at det var noget, vi øvede os på. Så det er vi slettet igen, og nu er vi gået i gang igen. Okay. Ja. Og så har vi lavet en hel masse til alle mulige andre end os selv. Sådan en overspringshandling, men det pejler os meget godt ind på, hvad det er, vi vil. Fordi at Infernal har ikke måske været så meget på banen de sidste 5 år, og nu sådan vil vi gerne skyde os ind på, okay, hvor vil vi hen, og hvor lyder vi anno 2016 eller 17 eller sådan noget. I er top nomineret i aften. Hvordan er det? Det er sjovt. Det havde vi ikke lige regnet med for et års tid siden, men det er fedt at stå her. Og det havde I virkelig ikke? Nej, det sidste år har været helt åndssvagt skørt. Så det bliver svært at overgå, ikke? Nej, overhovedet ikke. Selvfølgelig. Og I skal også optræde? Ja, vi spiller vores 2 sidste singler, og så har vi en ny single, der kommer her slut april, som vi tester i aften for første gang. Hvordan startede jeres musikalske samarbejde? Det er en lang historie, men kort er det, var det for sjov og et vedmål, og ikke helt meningen. Og så stak det pludselig meget af, og nu tager det rigtig meget tid. Det er et af de vedmål, man er glad for, man ligesom har indgået. Ja, det har været meget sjovt igennem tiden. Altså, det var ikke noget, vi havde regnet med i hvert fald. Altså, Martin lavede en masse fester, og jeg spillede ved siden af som DJ, og så snakkede vi om, det kunne være sjovt at lave noget sammen ved siden af, og bare gøre det som et for sjovt projekt og se, hvor det bare hen, så stak det bare af. Velkommen til James Brown. Tak. I skal både optræde og nominere. Ja. Ja. I nogle heldige baryler. Ja, ja, godt nok. Juleaften. Jeg bliver simpelthen nødt til at sige, Fugle er mit yndlingsnummer. Godt. Tak. Og det vil jeg bare sige, det har virkelig, virkelig, virkelig hjulpet mig meget. Fedt. Det har også hjulpet os en del. Ja, jeg skulle lige til at sige. Jeg skulle nemlig til at spørge. Ved man, at nu er den der med sådan en kæmpe hit som det, når man har lavet det? Det ved man desværre aldrig. Men da vi havde lavet nummeret, tænkte vi, det kan sgu noget. Men vi havde ikke nogen idé om, at det ville blive skudt så vildt afsted. Det havde vi altså ikke. Det, I skal optræde med i aften, kan I fortælle noget om det? Er der nogle overraskelser? Vores nye single spiller vi i aften. Og så spiller vi Fugle. Som hedder Geronimo. Geronimo, ja. Sorry. Kommer pressechefen. Vi spiller vores nye single, Geronimo. Det er rigtigt. Ja. Og der kommer en masse lasershow og sådan noget. Ved I, om I skal dukke jer et eller andet tidspunkt? Vi ved, der er ild. Ja. Og jeg er helt brandfarlig i dag. Så Kenno har læder på, og jeg har noget ukrainsk silke. Og jeg ved, at det går i brand, bare man ryger ved siden af. Jeg vil bare sige, at I skal passe på. Jeg har set nogle af de prøver, der har været. Det bliver rimelig vildt. Ja, men vi skal passe på. Altså, jeg er faktisk overrasket over, hvor tæt på det her pyro det er. Så man skal virke, og vi ved ikke, hvornår det kommer. Okay. Så det er sådan lidt fangerne på fortet / at optræde. Det glæder mig til. Det bliver action-packed. Jeg skal så meget se jeres optræden, som I er helt sikkert. Har I nogle ritualer, inden I går på scenen? Jeg tager nogle gange armbøjninger. Og ellers så, og Kenno går på toilettet. Og så har vi den her sådan lille knuckles-ting, vi gør. Mikrofon-knuckles. Men Kenno han har en meget, meget lille blære. Så det er, altså Kenno han kan nå, der er 10 minutter til, så kan han nå 2 gange på toilettet. Simpelthen bare angst. Ren angst. Ja, det er angst. Angstens ved, jamen det er simpelthen. Hvem glæder jeg rigtig meget til at se her i aften? Two Men in Left Hands. Ja, Two Men in Left Hands er vores gode homies. Og de, der plejer altid at være godt smæk på. Velkommen
Velkommen til, Alexander Brown. Tusind tak skal du have. Du skal både optræde i aften og er jo nomineret, må man sige. Ja, det må man sige. Jeg får en rimelig stram aften her. Jeg har lige set alle de der mødetidspunkter, så der går lige lidt ind. Jeg kan holde fest i aften i hvert fald. Men det gør vel heller ikke noget, hvis man ved, hvad man skal holde øje med, at man er nomineret i nogle kategorier. Det er helt okay, og specielt når det nu er blevet til så mange, det har jeg jo slet ikke regnet med. Altså, så det er helt okay. Jeg vil godt have stress i aften. Det er okay. Det kan jeg godt forstå. Og du skal optræde med? Jeg skal optræde med min nye single, der hedder Halleluja. Ja, hvor jeg har Ure med på vokal, og ja, hvor vi spiller den live med guitar og alt sådan noget. Så det glæder jeg mig sindssygt meget til. At det et eller andet med, I også har noget overraskelse med på scenen? Jeg synes, jeg hørte noget om nogle børn. Ja, der sker noget med en masse til sidst, og der kommer ret mange ind på scenen, og der bliver sådan rimelig crowded, så jeg er ret spændt på, hvordan det bliver, men jeg tror, det bliver rigtig, rigtig fedt. Hvem er dine musikalske forbilleder? Det er Johnny Cash, og det er Pearl Jam. Det er sådan nogle meget... Det må man sige er noget anderledes end det, du selv laver. Ja, men jeg tror på en eller anden måde kan man måske også godt høre det i Halleluja, at jeg sådan har lidt inspiration fra de der steder. Det er min største helte, så ja. Og så hører jeg, at du er blevet signet til Warner i Tyskland. Ja, det er jo vanvittigt fedt. Hvad tror du, det kommer til at betyde for dig? Jamen, jeg tror da, det kommer til at betyde, at jeg skal meget mere til Tyskland. Og lige nu har jeg jo lige været i Tyskland og skal afsted herinde så længe igen. Så jeg tror da, det kommer til at blive et helt andet år, end jeg er vant til at have i hvert fald. Så det glæder mig rigtig meget til. Velkommen til! Tak. Mange tak. Står der bøsse lige oppe i hovedet? Hvad glæder I jer rigtig meget til at se her? Jeg glæder mig i hvert fald til at se Jamilian i hvert fald. Det ja, Jamilian og Randers Cowboys glæder vi også til at se. Ja, de er også rimelig vilde. Ja, det er i hvert fald. Og de kører lidt samme stil som os, og det synes vi er super fedt at se, ikke? Er det det sted, hvor der kommer til at være flest mennesker, hvor I optrådt? Eller har I optrådt meget større steder? Det har vi. Det første store sted, det er det her. Det er helt klart vores største gig indtil videre. Og... Har I så gjort lidt ekstra ud af det? Altså, jeg synes, vi gør noget ekstra ud af det hver eneste gang. Vi er ude af kontrol, og det er også. Det er I nemlig. Så, der kommer til at ske lidt. Der kommer nogle flotte kroppe og sådan noget her. Det ser. Altså sådan noget bare hud? Der kommer til at se mere af det, ikke? Vi står her med den pæneste og dygtigste sanger. Wow. Har jeg fået at vide? Eller, altså ikke, at du ikke er det. Nå, tak. Og lige over må jeg lige sige. Åh, tak. Styling. Ja, yeah, ja. Yeah. Apropos tøj. Ja. Nu er vi jo på den røde løber, så må man godt snakke lidt tøj. Ja, en lille smule, ja. Hvor lang tid tager det for dig at finde tøj som til jer? Ikke så lang tid, faktisk. Det er noget hurtigt, vi smider sammen. Og så længe... That's a lie. Okay, det er rigtigt. Og vi var ude til vores release party. Der spørger David, hvad tager du på? Så gik vi det hele igennem. Han sagde, jeg skulle være all black. Han havde den her på. Det bliver afsløret nu. Ja. Hvad kan jeg gøre? Jeg vil ikke indrømme, han er. Sandheden kommer frem. Jeg er lidt diva, men Morten, han, du ved... Han det må man godt være, når man er lidt star. Lige præcis. Jeres nye single? Ja. Fortæl. Jamen, Morten og jeg har jo kendt hinanden i mange år. Og for mange år siden, der lærte nogle vokaler på nogle ting, som Morten gjorde for mange år siden. Og så siden der, så er det egentlig bare, vi begge to bare har gjort hver vores ting. Jeg havde en idé til en sang, og skrev til Morten. Morten, er det noget, du kan arbejde med? Jeg ved, du sidder med noget. Vi mødtes faktisk på en natklub og snakkede om en masse ting. Og der tror jeg, sådan, vi kom sådan lidt mere ind på hinanden efter mange år. Sådan 2-3 om natten, lidt halvfuld. Du er den pæneste DJ i hele København. Ja, lige præcis. Så vi tog den der frem og tilbage. Morten han sidder og roder lidt med det, som producer skal. Han skal have lov til at sidde og nørde. Sender jeg sådan nogle snaps. Rigtig musiker. Ja. Og jeg havde optur over det track og sender det til David. Og sådan, okay, det lyder rigtig, rigtig fedt. Og så, hvad gik der? 4 dage eller sådan noget? Så sagde jeg, okay, det er det fedt. Hvad synes du? Det hele det kørte bare. Så står vi her nu, skal optræde med det her lidt over 10. Og indtil videre, der været, vi lægger toppen af charten på iTunes. Den er nummer 1 på Topsify, topcharten. Alle radioer har plukket den. Og vi har lidt over 10 lande nu, på, som har optaget den. Det er simpelthen også imponerende. Tillykke med det. Ja, vi glæder os meget til at optræde med den.
at se ham der på scenen der. Ja, lige over. Vi glæder os rigtig meget til at være på scenen sammen. Velkommen til, Ali. Tak, tak skal du have. Du skal både præsente og optræde i aften. Lige præcis. Med din nye single. Ja, det vil jeg glæde mig til. Og med nye sangerinde, som faktisk synger med på nummeret. Så det er vi rigtig spændt på. Og det er blevet rigtig godt modtaget, kan jeg forstå. Ja, der er 15 lande, som allerede har signet det, og der er flere lande, der er på vej. Så nu mangler vi lige Danmark også, ikke? Du er jo simpelthen så vild med alt det udland. Hvor mange lande har du efterhånden optrådt i? Det har jeg slet ikke styr på. Det ved jeg ikke. 40 eller sådan noget. 45 eller mere. Jeg har slet ikke styr over det. Så det er fedt. Nu følger jeg dig jo ligesom på Facebook. Jeg synes bare hele tiden, du er ude at rejse. Ja, det er jeg. Men det var lækkert. Ja, altså det er efterhånden flymaskinen og et hotelværelse er mere et hjemme for mig end min egen lejlighed. Du har jo også, hvad er det, 900.000 følgere eller sådan noget? Ja, vi runder snart 1 million. Er du meget opmærksom på det her med de sociale medier, hvordan du ligesom skal takle dem, og man skal huske at svare tilbage, eller altså? Altså, jeg er rigtig, rigtig dårlig til at svare tilbage, og der er faktisk rigtig mange, der brokker sig over, hvorfor jeg spiller så smart, og hvorfor jeg ikke skriver tilbage, men det er også svært at have tid til 900.000. Lige præcis, ikke? Og ja, man kan jo ikke svare alt og alle, og hvis du bare svarer den ene, så forventer de resterende 800.000, at man også kan svare dem, ikke? Ja. Hvem glæder du dig til at se her i aften? Der er sgu rigtig mange gode, men Jamilian. Jeg tror, at folk kommer til at gå meget over ham. Men der er rigtig mange gode. Der er Brown, Alexander Brown. Og ja, men de er jo alle sammen gode jo. Men lige præcis de to, dem glæder jeg mig allermest til. Velkommen, Svenstrup og Vennebo. Tak, tak. Tak, tak. I skal optræde. Ja. Det er rigtigt. Vi er kommet ind fra sidelinjen, som man siger, og har valgt at lave en optræden alligevel. Spændende. Og jeg hører, at I har bygget noget nyt studie. I vil lave ny musik. Det er, jamen, altså, det er en vild historie, fordi vi har faktisk bygget studie meget, meget, meget lang tid, og vi har i en længe periode været uproduktive af samme årsag. I går, for at det skal være løgn, er studiet blevet færdigt, så det kribler i fingrene nu. Nu skal vi jo i gang med at lave. Jeg så det på Facebook! Ja, lige præcis. Vi kommer lidt over fra, det ligger på den anden side af gaden. Ja, lige præcis. Godt så. Lige præcis. Så vanvittigt nok ligger det faktisk lige på den anden side af gaden. Det er ikke engang en joke, han siger. Så vi kommer faktisk gående over fra på 5 minutter lige herover. Og der kommer til at blive produceret så mange nye hits derovre. Vi er fuld sving. Vi skal gøre, hvad vi kan i hvert fald. Skal I ud og optræde en masse her i løbet af forår og sommer? I og med, at vi har holdt en pause, så er der heller ikke noget nyt materiale, som gør, at vi får nye jobs. Så vi holder lidt en pause i forhold til at tage ud og spille på de store festivaler osv. Og så kommer vi igen med 200%, når der er der nyt materiale. God dag og velkommen til. Jo tak, mand. Hvad er det for nogle lækre damer, du har med? Det er mine damer. Det er mine tøser. I er jo kendt for at lave virkelig vildt show. Hvad har I overraskelser til i dag? I skal jo optræde. Det bliver fucking vildt. Det får I se, mand. Det bliver fucking sindssygt, mand. Det bliver nice, mand. Velkommen til Club Awards, Martin Jensen. Jo, tusind tak da. Hvordan kan du blive sådan en kæmpe hit med 1,7 millioner følgere på Facebook? Hvad sker der for det? Det ved jeg ikke. Sociale medier, tror det hedder. Det tror jeg nemlig også. Ja. Hvordan startede du din karriere i forhold til alt det her med at sample lyde fra YouTube? Det er jo virkelig, virkelig originalt. Jamen altså, jeg tror det der skete, det var, at jeg fandt Ronaldo og syntes, han var enestående og sød, ligesom garanteret resten af verdens kvinder gør. Og så havde jeg et cross på ham, og så syntes jeg, han sagde en sjov lyd, så samlede ham. Ved du, om han har hørt dit nummer? Aner det ikke. Men det skulle være mærkeligt, hvis han ikke har. Du skal optræde? Det skal jeg i hvert fald. Hvad skal du optræde med? Damer på lær og slim igen. Det er det. Og du ligger jo lige nu nummer 1 på danscharten. Ja, det gør jeg. Tusind tak, mand. Hvem glæder du dig rigtig meget til at se i aften? I aften, jeg glæder mig rigtig meget til at se min bror Abbas. Jeg har for eksempel været rigtig, rigtig meget ude og optræde med ham. Han har været backup for mig, hvor vi har været
alle mulige steder, alle klubber i Danmark, faktisk over 100 de sidste 3 måneder. Så jeg glæder mig til at se ham på scenen. Velkommen til, Moto. Tak. Du har lige spillet nu her. Ja, det var dejligt. Det er helt proppet derude allerede. Det er rimelig imponerende, så mange mennesker der er her. Ja, det er virkelig, virkelig godt arrangement. Det har de gjort godt. Har du noget nyt musik på vej? Ja, jeg har faktisk siddet i studiet sammen med Thomas Vendenbo, som hjælper mig lidt med mine produktioner. Så der kommer et par singler inden sommer. Så. Hvor spændende. Og nu kan jeg godt høre, nu er festen for alvor ved at begynde her bag, og så vi taler lige lidt højere. Ja. Ja, vi har cirka 2 singler, der gerne skulle nå at komme, i hvert fald inden august. Så det er rigtig spændende med nogle dygtige sangerinder, der gerne skulle ramme noget udland. Så det er rigtig, rigtig. Er det nogle sangerinder, man kender i forvejen? Det kan jeg ikke afsløre endnu. Det er lidt for hemmeligt. Ja, det er lidt for hemmeligt. Hvornår skal man begynde at holde øje? Er det snart? Det bliver juni. Juni regner vi med. Så. Hvem af dine kolleger ønsker? Glæder du dig selv til at se her i aften? Og jeg glæder mig rigtig meget til Funkstar Deluxe. Han er en af mine stjerner fra, da jeg startede med at spille sammen. Glæder mig rigtig meget til. Og så Peter Vistie og Lukas Vistie er også lige min boldgade. Så. Det bliver også rimelig vildt. Jeg har set nogle af prøverne. Ja, jeg glæder mig. Club Awards. Lige om lidt er vi tilbage med Club Awards 2016. Vi ses.